Velkommen. På minretssag.dk kan du anlægge og behandle civile sager ved domstolene, men først skal du logge ind med NemID. Du logger ind med NemID med at trykke Log ind. Når du skal sende en meddelelse til retten, skal du dobbeltklikke på den relevante sag. Vælge fanen Dokumenter og tryk Tilføj dokumenter. Her vælger du en dokumenttype, der hedder meddelelse, og trykker Fortsæt. Du kan enten skrive en meddelelse her i fri tekst, eller tilføje et dokument, som du forinden skal have gjort klar og gemt på din computer. Titlen kan du ændre, hvis du ønsker det. På dette trin skal du tage stilling til, hvem der skal kunne se meddelelsen. Retten modtager altid meddelelsen og kan ikke fravælges. Har du særlige spørgsmål, som retten skal tage stilling til under sagens forberedelse, markeres det her. Du får nu en oversigt, hvor du kan se, hvad du har indtastet. Er du tilfreds, trykker du Send meddelelse. Du har mulighed for at downloade en kvittering, og ellers trykker du Afslut. Herefter er din meddelelse sendt til retten.